Hej, Jan her fra Boston Health and Training. Jeg bliver tit spurgt af mine klienter, hvordan bygger jeg muskelmasse? Og det, der er vigtigt, hvis du vil bygge muskelmasse, det er først og fremmest få træning på plads. Har du et ordentligt program? Hvor tit træner du? Er det 3 gange om ugen? 4 gange om ugen? Du kan rent faktisk også træne for meget, så dine resultater udebliver. Derudover er det vigtigt i træningen at køre et program, så du får ordentlig belastning på, altså progressive overload, så du øger belastningen, og at du ikke træner for mange sæt. Altså for eksempel køre 2, maks 3 sæt per øvelse, og at du rammer måske i omegnen af 8-10 sæt per muskelgruppe. Derudover er det vigtigt, at du kigger på kosten, så at du får nok protein. Det er en rigtig vigtig kilde til at øge din muskelmasse. Så du får omkring 2 gram per kilo kropsvægt i protein. Derudover så skal du også selvfølgelig have de andre makroer med. Sørg for, at du er i kalorieoverskud. Sørg for, at du får nok kulhydrat og fedt og protein, og at det er den rigtige fordeling. Og så skal du sidst, men ikke mindst, også kigge på søvnen. Håber, det hjælper på dit spørgsmål.